Jeg har simpelthen haft den bedste uge. I mandags var jeg ude med tøserne og spiste de lækreste cupcakes til halv pris. Takket være downtown.dk. Og onsdag, der inviterede jeg så Christian ud på den dejligste sushi-middag. Og så var det jo til halv pris. Og fredag, der skulle der shoppes. Jeg kunne vælge imellem en masse lækre ting. Og alt sammen til halv pris. Tilmeld dig downtown.dk og få de lækreste tilbud til halv pris hver dag. Og så er det jo rigtig rart at slutte en hård uge af med lidt selvforkælelse. Downtown.dk. Nyd din by til halv pris.